Hej, så bliver det tirsdag. Det er ved at være slutningen af august, og alle børn er startet i skolen. Jeg har lige siddet i min bil og hørt, at børnene sulter i skolen. Skoledagen er blevet meget længere, og det udfordrer dem lidt, fordi madpakken ikke holder så lang tid. Måske får de ikke mad nok med. Situationen er i hvert fald, at de går sultne rundt. Og det er ikke særlig rart at høre på, fordi børn, der sulter, er ikke særlig godt. Og slet ikke for børnene og deres undervisning. Men man hører ikke efter, man bliver ufokuseret, og man får det også dårligt. Og jeg kan godt forstå, at det er en udfordring at lave madpakker. Og især madpakker, der skal holde hele dagen. Og skal børnene til sport bagefter, så er det lidt en udfordring. Så derfor tænkte jeg, at jeg lige vil bruge 2 minutter af din tid på at fortælle, hvad de her produkter de kan. Fordi der er rent faktisk rigtig mange børn, som synes, at Appetize er ret fedt. Og det er vi selvfølgelig super stolte af, men det kunne jo være, at du ikke selv havde tænkt det sådan. Der findes jo små poser med nødder og bær, som er rigtig lækre. Mange børn tror, det er slik. Det er det ikke. Det er faktisk en powersnack, som er lige til at have med i skoletasken. Den skal ikke på køl. Den kan nydes overalt, også i bussen eller til sport, eller hvor man nu har lyst. Så nødposer med forskellige smag. Den her den med valnød og gucci, der findes også med pekan og morbær. Der er flere forskellige varianter. Vi har også nogle med kokos. Kokos er et fantastisk naturprodukt, hvis du har brug for energi. Det her er en lille nødpose, der hedder Coco Macadamia. Vi har også kokosvand, altså ikke kokosmælk, men kokosvand, som giver super meget energi. Den er bedst, når den er iskold, så derfor er den selvfølgelig lidt en udfordring, men mange af os drikker den også ved stuetemperatur. Og kokos er altså super godt. Så er der ruller, som rigtig mange synes er rigtig fedt. Nogle kalder dem powerbar, powersnacks. Vi kalder dem egentlig bare ruller. Det her det er aprikos og havtorn, der findes også med fine solbær, og jeg kan love jer for, rigtig mange unge mennesker synes, at det her det er lækkert. Det er saftigt, og der er noget at tygge på, og det mætter rigtig godt. Og sidst men ikke mindst, så har vi nogle kødprodukter. Her er der røget gris. Vi har også nogle røget okse, og især rigtig mange drenge synes, det her er super fedt. Og det er altså en enkel, nem snack, der giver lidt at stå imod med. Så har du børn, der går i skole og er lidt bekymret for, om de får nok at spise over i skolen, på vej til sport eller bare i løbet af dagen, så kunne du eventuelt lige tage en tur ind i shoppen. Der har vi det hele liggende inde. Og pakker du en kasse, så sender vi den til dig. Og jeg garanterer for, at dine børn vil sætte stor pris på det. Så det var alt for os. Ha' en rigtig god dag. Og går du i skole, så ha' en rigtig god skoledag. Vi ses.